og gå i Vi gang. er i gang. Okay, vi har miljøproblemet, oversvømmelse på grund af klimaændringer, og vores projekt det hedder så projekt Isen smelter, og det er så mig og Martin, der har lavet det her projekt. Og så vil vi gerne lige gå igennem, hvad I skal se til at starte med, og vi har sådan nogle slides, hvor først så skal I høre vores problemformulering, og så hvor vi kommer ind på, hvad vi har, og hvad vores problemstilling er. Så skal vi have om stofkredsløbet og dets egenskaber. Så skal vi have nogle konsekvenser, som vi fortæller om, som bliver nævnt senere i, hvad for konsekvenser de kommer af. Og så skal vi have en forslag til vores løsning på vores problemstilling. Okay, bare videre. Ja, nu skal jeg sætte dig. Men vi har en problemformulering, og det er selvfølgelig, at i takt med isen den smelter, så stiger vandstanden selvfølgelig også. Og det skaber så en masse problemer. Og nogle af de problemer, det er så, at nogle lande bliver mere udsat, men mest af det bare, at det kommer oversvømmelse. Og det selvfølgelig laver en masse skade. Og en af grundene til, at isen den smelter på den her måde, det er grund af global opvarmning, der er med til at hæve temperaturen på hele kloden, og dermed smelter isen af det. Og så vil jeg gerne lige fortælle om kulstofkredsløbet. Og kulstofkredsløbet, det er en stor del af global opvarmning, da vores udledning af CO2, som er en del af det her kulstofkredsløb, det bliver inde i atmosfæren, og dermed forhindrer, at den varme, der kommer fra solen, den kan stige ud igen. Og som I kan se her, så har vi forskellige måder at gøre det på. Og vi har det er jo CO2, der har i luften her. Det bruger træerne så til at lave deres fotosyntese, og de respirerer så vi kan få O2. Men samtidig så udnytter vi også CO2, og så der er træerne her. Det bliver så til noget af det dødt organisk materiale. Andre bliver spist af køer, som også bliver til dødt organisk materiale. Og i sidste ende, og det fik jeg også med CO2, og så noget af det bliver så ender over længere tid til kul, olie og gas. Og så når vi tager det op efter et par 100 år eller sådan noget, og forbrænder det, så udleder vi endnu mere CO2, som så kommer til at være i atmosfæren. Og så skal vi ja, men det store problem det er i hvert fald, at vi udleder meget mere CO2 end træerne og havet og hvad nu planter og så videre, at de kan lave om til ild. Og så, som jeg fortalte før, så er det jo den her det er også drivhuseffekten, hvor vi kan se, at vi har den naturlige drivhuseffekt, hvor solen den får noget varme ind, og så bouncer det tilbage fra jorden, og så slipper det ud af det. Og her, som I kan se her, så pilen er meget tyk. Så ved menneskets påvirkning af den her drivhuseffekt, så er der meget så det atmosfæren bliver meget tyk af det her CO2 og andre drivhusgasser, hvorved at det varme, der kommer ind, der er så meget mindre, der kan slippe ud, og dermed så stiger temperaturen globalt. Og så skal jeg fortælle nogle konsekvenser af det. Og først så skal I lige se så skal I lige ind på en hjemmeside for at se globale havstigninger, hvordan det er. Er det ikke Nej, det er ikke den der video. For eksempel, hvis vi tager hernede, som er et af problemområdene, det er Nederlandene, hvor vi har Holland hernede, som er en af staterne. Der er, som I kan se, så det her, det er fastland herinde, eller sådan noget, det er meget uberørt. Men så fordi at havstigningen den er sat til 7 meter, så kan I se, at så næsten hele Holland det er oversvømmet, så også mange områderne her. Og det berører jo så de områder, menneskerne kan bo i, og så skal vi jo blive andre steder hen også. Og det er jo selvfølgelig ikke så godt. Og så, som vi kan se heroppe, hvis vi zoomer ind på Aalborg, så kan vi også se, at en stor del af området heroppe, det vil også være forsvundet, hvis Limfjorden den stiger med et par meter. Og det er jo så bare, det her det er sådan et af de worst case scenarioer, det stiger med 7 meter. Og så er der ikke så mange, så ved lavtliggende område i Danmark, så vil vi ikke kunne være her mere. Det vil selvfølgelig ikke være godt, så folk kan bo ude.
Og så vil vi gerne lige lave en lille demonstration af, hvordan det her sådan foregår ved havstigninger. Ja. Kasper, tag nu lige lyset. Så først så skal vi lige vise den her tank, og det her det skal... Kan jeg gå til? Nå. Ja, den er okay. Det den her tank den skal vise, det er at det her det er et lavtliggende område, og det her sådan er højtliggende område. For eksempel hvis man bor nede for en bakke. Og det her det skal så være den is, der smelter op på Grønland eller Sydpolen. Og så til havstigningen, så vil det så hæve vandstanden. Og så man kan se sådan lidt efter lidt, så vil vandet så blive ved med at stige herinde. Og det har altså ikke nogen andre steder at komme hen. Og så kan man så forestille sig, hvis nu at der er hus hernede, eller op og ned ad bakken der, så vil de jo så selvfølgelig blive oversvømmet. Ja. Og så vi mennesker, vi skal jo så flytte andre steder hen, så dem der bor heroppe, de vil så få en større befolkningstilvækst, grundet af at vi andre vi må migrere andre steder hen. Det kunne fx være, hvor jeg bor i Hasseris, fordi at der bor jeg nede for en bakke, og der hvis vandet det stiger 2 meter bare i Limfjorden, der er så mit hus sådan set bliver oversvømmet allerede der. Og så vil jeg være nødt til at flytte et andet sted hen. Og så skal I lige se den her video, som kan illustrere, hvad det er, hvad vores løsning kan være. Vi kan også lige vise demoen her først. Skal vi vise demoen først? Ja, det synes jeg. Okay. Nå, men det er så bare, vores idé, det er så, at man kan lave et flydende, sådan, ligesom en kæmpe båd, hvor at der er byer og hus på i stedet for. Så at i takt med vandet stiger, så sidder det ovenpå, og så stiger det også. Ja. Og så har vi så en vandtank her, og så det er lige en hurtig model af, hvad det nu er. Nu er det så ikke husesnå på, men det var lige, så flyder det selvfølgelig. Og så det er sådan, skal bare illustrere pointen med, at man sagtens godt kan bygge noget, der kan bo på vandet. Og så det er også den video, den skal vise, som er et udklip fra en hjemmeside, som rent faktisk er i gang med at udvikle et projekt, hvor det går ud på at bygge de her flydende byer. Den her video klarer sig lige 1,5 minut, så det lige tager lidt tid. Det projektet sådan set går ud på, det er, at man, som I kan se på billedet, så bliver der bygget den her flydende by inde i midten af den her store ring. Og den her store ring den er sådan set kun til for at beskytte mod kæmpe bølger og sådan noget, som vil kunne forstyrre det. Og så, sådan, ligesom vi demonstrerede her, så er det meningen, at så bygges der oven på vandet alt sådan der. Og det er sådan nogle platforme, som Martin har nævnt, som der kan sættes til og fra. Og så kan det skabe de her lokale samfund, som foregår ude på havet. Eller hvis der skulle være havstigning et eller andet sted, så kan man også lave noget af det her. Og det er meningen, at de her platforme, de også skal fungere som deres egen selvproducerende landbrug, så at de sagtens skal have køkkenhave og sådan noget der, som kan producere mad og rekreative områder. Så i det hele, sådan, det er sådan bare et mini-Aalborg, det der, hvor de kan bo sammen, uden egentlig at nogensinde komme i kontakt med fastlandet. Og det her, og det er så den her gruppe, der er i gang med at udvikle det her, det er så der en af deres idéer til, hvordan det kunne se ud. Og som I kan se, så er det pænt stort. Så vil vi lige runde det hele af med at komme op med en konklusion, og så lige samle op på alt det, vi har sagt i løbet af præsentationen. Yes. Konklusionen det er jo så lidt, at alle de kan blive enige om, at CO2 og udledning og alt det, det er jo en god ting. Og der kommer mange konsekvenser ved det. Og at ved det første forsøg, der kunne man se, at det gik ud over en hel del. Også det kunne man se på kortet, at der er mange mennesker, der får en masse konsekvenser ved det, at der bliver udsat. Og så ved
forsøg nummer 2, der kan man så se, at selvom vandet det stiger, selvom isen det smelter, så vil vandstanden der vil ikke gøre den helt store forskel, fordi at, altså det flyder bare ovenpå, og det søger mere op i takt med vandet det stiger. Ja. Så global opvarmning, det er den store synder i forhold til det her. Det er meget, og menneskene vi er en meget stor drivkraft i forhold til global opvarmning, og vi påvirker det rigtig meget. Og så det her, det er jo ikke en løsning på, at vi kan problemet. Det er en løsning på, at hvis vi nu ser de her globale havstigninger, så har vi et sted at bo, eller nogle nye steder, som vi kan søge hen af. Fordi at jorden den er dækket af 3/4 vand, så vi udnytter rent faktisk ikke så meget områder, som vi egentlig burde kunne. Og det er sådan set det, vores kompleksen er. Ja.